Hundene knipper i haven. Mor. Ej, mor. Pølse. Du skal altså holde op med at kotte. For helvede, du er fyldt med hindbærgrød, mand. Ej, det er klamt. Ej, mor, det er simpelthen for klamt, altså. Det går jo helt fint, hvad for fanden da. Kom nu videre. Din klitoris stikker ud af armen. Jeg skal ikke til doktoren. Det ringer på. Ding, ding. Pølsemix, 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 pølsemix. Jeg skal med min hattemåge grød. Mor! Mor, de er her. Prøv at Hent mit lort. Lort. Ups. Ej, for helvede, mor, din fucking emo-kotter. Altså, nu lige med er der sgu da sammen. Nu. En whisky. Viskelim. Okay. Au. Sid stille for optimal smerte. Kronisk diarré. Jeg skal spise pølser til aftensmad. Hvad? Ja, jeg er kronisk diarré. Har du det? Idiot! Pølse, hattemåge. Kronisk diarré. Blablabla. Ja, jeg skal så skide sådan. Jeg har nødt til at piller. Og se mig i. Tysk pølseret. I bukserne. Oh my god. Sådan. Ja, vi skal have noget sperm, ja. Jeg kan fikse noget sperm til dig. Vil du have min diarré? Du må også tage min diarré. Ej, jeg foretrækker så fulde lort. Jeg er kronisk diarré. Ja, det er så. Får vi ingen wanking? Det var altså hårdt at wanke alt den ud. Det er så længe siden jeg har fået dejlig varmt sperm. Varm sperm. Blå. What the fuck? Lionel, din sædceller smager overordentligt overdådigt. Plop. Kringle. Kronisk diarré. Hvor skal du hen? Ja, hun skal ud og skide. Nå, Lionel, jeg er mæt. Din sperm har fyldt mig op. Skulle vi ikke arrangere en eller anden bøsse SM-aften en dag? Ja, du er sgu lidt lækker, Lionel. Jo.